Okej. Kära? Ja. Flaxberg, ja. Ska den här vara? TikTok. Er du sulten? Ja. Det er også. Hvilken vej skal vi? Skal. Ja. Ved jeg ikke. Nå. Det er bare lige ud. Jeg har også haft lyst til en iskaffe i lang tid. Der er også meget i sådan her, hva'? Det er typisk mig, altså. Seriøst. Det tror jeg ikke. Det var bare en fast alarmspål to go. De havde lige en tilbage. Men det er vildt nok, at man så skal komme over morgenen for at købe den, ikke? Jamen ja, men de sagde jo så også, at de lavede sådan et eftermiddagsbake. Nogle gange. Ja. Det er lidt trist, at vi bare har sådan en. Nå. Nå, men nu kom vi hjem, og ja, vi endte så kun med at måtte købe en af de der faste alarmspåler, for de havde så ikke flere. Nej. Oh. Men de havde heldigvis en, fordi han sagde jo, at de ikke havde dem, og så var der lige en tilbage. Så. Okay. Den er nok også fint, når den skal være. Ja. Hov. Ej, den ser altså god ud. Ja, det gør den. Det gør den godt nok. Ej, den ser godt ud. Ja, den ser virkelig god ud. Okay. Ej, den er mega god. Er den da? Mm. Altså sådan, som i mega god? Mm. Nå? Ej, hvor ja, nice. Ja, det er faktisk. Nå, jeg smager den også lige. Den smager ret godt, ikke? Mm-hmm. Ja. Det er den meget godt, den er sådan... Den har både det der creme, og så har den også det der... Lidt friske-agtigt. De er gode. Mm. Det kan man godt. Det er jo godt, vi lige nåede at smage sådan en. Og jeg havde også bestilt en ny taske, som er kommet i dag faktisk. Også fra Fendi, og den ser også sådan her ud. Den er lidt mindre, end jeg regnede med. Jeg troede, den var ligesom på størrelse med Helenas. Men den var lige en del mindre, men det gør ikke noget. Sådan her. Ej, den er ret flot. Men den er også meget, eller... Ja, det ved jeg ikke. Sådan her også bare. Mm, det er ret sødt. Ja. Der må findes nogle større versioner af den her. Det var jeg nok heller ikke helt klar over, men den er jo meget sød alligevel. Så det man kan jeg. Jo godt lige have en pung i, og så... Telefon, ikke? Og så er der heller ikke plads til mere. Nej, ja. Men jeg synes, jeg ret godt lige sætte den farverne på den. Mm. Der er ikke rigtig nogle farver, men altså... Ja, sådan. Helt sikkert. Jeg synes ikke, jeg har en eller anden. Tillykke med den. Tak. Vi har lige været over at hente karakterblad på skolen fra udveksling. Ja, yes, så det godt ud. Det ser rigtig fint ud, hvad jeg siger. Ja. Ej, man kan godt bo her, ikke? Jo, okay. Bare virkelig fint. Ja. Så nu skal vi bare over på... Solbjerg og Frederiksberg og skrive lidt opgave. Mm-hmm. Så har vi tænkt os at tage ned på den der, hvor, et eller andet på Nørrebro. Blå kors her. Nej, blå genbrug. Med der et eller andet. Hedder det ikke blå kors? Nej. Blå kors. Hvis du sagde, det hedder. Blå kors. Det tror jeg, det hedder, ja. Ja. Så tager vi dernede bagefter. Ja, lige her på en stor genbrug og måske lige få en. Yes, okay. Ses.
siden jeg har været her. Ej, ja. Bygningerne der bag i. Hvor vi aldrig har været her før. Ja. Det ser er derovre. Ja, det ser meget sådan ud af sådan bøger og sådan noget, ikke? Men der står også second hand. Nu kigger vi. Ja. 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 Det kan godt være noget, du kan tilfælde, uden at tænke over. Ja. Der er din ting der. Kjolen. Ja, den er meget fint. Ja. Det er der noget? Nå ja. Den er faktisk meget sød. Den koster 30 kroner, den her. Og det er billigt. Det var flot, hvis den ikke er også for stor og lidt for dyr. Men ellers meget pæn, ikke? Nå ja, den er faktisk meget pæn, ja. Lige prøve den, bare for sjov. Ja, jeg kan. Okay, den ser bare virkelig sjov ud, lad os sige. Men nu er det bare en. Ja. Nej, altså den med det hvidt her. Ej, den er for stor, men jeg kan, altså, I kan godt... Altså, den er alt for stor. Lige der, hvor du... Den er flot, eller? Ja. Ja, altså jeg kan ret godt lide, jeg kan også ret godt lide længden, ikke, men den er alt for bred her. Jo. Ja, men farven er også flot. Jeg tjener bukser også ikke så gode, når man har det nede i. Nej, så var den meget sød. Det var det faktisk. Jeg synes, den er meget sød. Jeg synes, den er meget sød. Ja. Måske okay. Eller sådan. Ja. Åh, oh, nej. Der er hårdt og rødt. Nå, fik du lige købt en ekstra t-shirt? Det er sådan noget, man altid kan købe, ikke? Nej, det ser til gengæld meget godt ud. Sangerne ser lidt kedelige ud. Jeg tror, ja. Ja. Det ser meget godt ud. Er det det der, der hedder det? Det der? Drager tilbage, ja. Men det er godt nok fedt, der er kommet metro her, hva'? Ja. Fordi ellers skulle man gå hele vejen fra at komme til Nytorv. Ja, det er lidt for dejligt. Vi skal til at lave hjemmelavet mysli. Og vi var lige nede at købe hasselnødder og... Ellers har vi mange ting, så det er meget godt. Kom så. Og så udover mandler, så har vi græske kerner og sesamfrø, solsikkekerner og hasselnødder. Vi kan godt lave lidt mere, end vi har lavet de andre gange, for jeg synes, vi spiser det ret hurtigt. Og vi kan godt lide meget. Sådan der nu. Sådan her. Og så venter vi. Yes. Så er vores muesli færdig. Yes. Dejligt.
vi lige kommet hjem, efter vi havde været sammen med nogle veninder, og vi havde bestilt noget på Weekday. Jeg havde i hvert fald købt denne her sweatshirt. Jeg kunne meget godt lide farven. Jeg tænkte, jeg havde brug for noget blåt. Så havde vi bestilt noget, nogle toppe her. Jeg havde bestilt sådan en top her. Jeg har den allerede i hvid og sort. Den var ret cool i sådan lidt... Lidt neonfarve er det, men meget pænt til sommer. Så havde jeg bestilt også bare en hvid t-shirt, men jeg prøvede den selv i går, og så synes den var ikke rigtig noget særligt. Så den tænker jeg bare sender tilbage. Og så sådan to sådan toppe her. Den her var meget sød i sådan en lyseblå farve, men den anden her, den synes jeg ikke var så pæn. Jeg havde bestilt de her solbriller. Jeg synes, de var ret pæne, men de klæder mig bare ikke rigtigt. Nej, jeg synes ikke engang, de ser pæne. Jeg synes ikke engang, de ser pæne ud. Ikke til mig i hvert fald. Jeg kan ikke bære det. Og Simone, hun havde også bestilt noget. Det var ikke så meget. Bestilt. Jeg havde også bare bestilt den der top sammen som dig, og også den her. Og det var sådan set også den samme som dig, bare en anden farve. Den her den er meget sød. Lysblå. Ja, den er meget sød. Og så har jeg bestilt de her bukser, jeg har på. Nå ja. Det er sådan nogle, der har sådan en skrå lukning. Jeg har dem nemlig også i den her farve. Den her. De er meget pæne, synes jeg. De er nemlig meget pæne. Og Helena har faktisk også sådan samme bukser på, som hun havde fundet for gennem. Nå ja. Ja. De her. Der er også sådan en skrå lukning. Ja. Så det blev jeg inspireret af. Og nu har jeg to par. Så. Det er godt. Det kom godt nok hurtigt i hvert fald. Kom på 2 dage, tror jeg. Ja. Det har jeg godt nok aldrig oplevet før. Så ja. Så det var da okay. Og nu tror jeg bare, at vi måske vil sidde og slappe lidt af. Og se prison break. Ja. Så det er planen. Det er planen.